Hvad så der, gutter og gudinder? Det er så mig og Oliver, hvad han så end laver, som gerne vil bygge et hus, eller gerne vil lave en video på en server, der hedder Mooncraft. Og nu kommer jeg op og dræber dig, Oliver, hvis du ikke snart... der er en endermand derovre. Så nakker vi lige den. Ups, nu er den næste mig, den så mig. Halløjsafister. Sådan du. Okay, men vil du da have med? Bare for at sige det. Olli, bare for at sige det. Hvis du holder op med at give mig zombiekød, ikke? Så prøv at gætte, hvad du får. 30 svinekoteletter bare for en gris. Hvad? Ja, nej, du kan faktisk godt få en steak svinekoteletter. Creeper. Det er bare, det er så i hvert fald ikke nogen hack, det er fordi jeg er sådan et godt svær. Olli, kom nu. Kom nu. Døde du? What? Skal jeg spawn? Okay, jeg er spawn nu. Da. Olli, hvor er du? Nå, du der. Olli. Wow! Olli er her. Kom nu. Olli er ikke bare god til det er magi, Olli, se. Au. Wow! Au. Wow! Hvad? Altså med, nej, det kan jeg ikke med mit sværd, det har jeg prøvet. Men vi vender dem. Ja. Eller måske er det der cobblestone noget. Okay, Olli, skal jeg gå ud og nakke nogle køer eller noget? Ja, det er godt. Vi skal ud og nakke nogle køer. Ja, og jeg er brug for det. Nå, og nu kommer jeg at slå dig ihjel. Hvad? Jamen, det ved jeg da godt. Halløjse. Nå, det der. Er det der tårn? Nå. Men hallo, Olli. Nå, du var der, du faldt ned. Var det? Ikke så godt. Hey, Olli, der er en gris derovre. Aner det ikke. Okay, jeg går lige over og nakker den der gris. Så har jeg også mad til mig selv. Der er også en endermand. Okay, Olli, der er der vist en mine. Jeg tager grisen først. Jeg elsker sådan nogle grise. Jeg synes, det er sjovt. Olli, hvor er jo gammeldags flæskesteg. Nej, jeg kan ikke mine sten. Nej. Nej. Au, jeg faldt ned. Ej, undskyld, du er ikke engang med vilje. Du er ikke engang med vilje. Du er ikke engang med... Okay, jeg kommer til spawn nu. Nej, men Olli, jeg er spawn. Okay, men så står bare lige og giver det der stemme. Ej, jeg skal også lige have lidt til mig selv her. Ja, det er den 19. december. Og mig og Oliver
Ja, og mig og Oliver, vi tænker på at lave en server sammen, og I er meget velkommen til at komme ind på den, Brunne. Vi vil gerne vise den for jer på YouTube, hvis det er, I måske kunne glæde jer lidt i den. Så kunne I måske få lov til at blive k-owner eller mini-owner, hvis det nu skulle være. Eller admin, Brunne. Vi er jo rigtig rare. Men det kan godt være, hvis... Nej, ikke så, Brunne. Der må helst ikke være så mange. Det må jeg og Oliver nemlig til. Men der er i hvert fald nogen, som vi kender, som er server-owner. Det er mig og Oliver, og det er en, der hedder Jonathan Fjerde, som går på vores skole. Og så er der en, der hedder David. Og så selvfølgelig Olivers fætter Frederik, eller hvad den hedder. Bimserik. Men Olli, skal vi gå ud og PvP mod hinanden? Nu skal stoppe nu. Jeg kommer ikke med. Stop. Okay. Vi ses YouTube. Jeg skal slukke nu, okay? Hej YouTube.